Vi starter med opgave 1, og vi starter med at gå op og se på materialet. I den øverste har vi luft, og i den nederste har vi vand. Jeg vil nu starte med at forklare lidt omkring spejlingsloven. Spejlingsloven er egentlig meget klar og enkel. For eksempel hvis vi går op og ændrer her, at så vi har en indfaldsvinkel, som vi ser her, på 30 grader, jamen så vil spejlingsvinklen også altid være 30 grader ud. Igen, hvis vi går ned og siger, her har vi en spejlingsvinkel, eller en indfaldsvinkel, på 60, men så vil spejlingsvinklen lige akkurat også være på 60. Jeg har yderligere fået til opgave at udregne brydningsloven, afregne brydningsvinklen på den her opgave. Og der går vi så ind og siger, for eksempel, hvis vi bare starter med, bare for at gøre ligesom starten, vi siger, at vi har indfaldsvinklen 30. Så har vi en anden vinkel her, der hedder 22. Ja, pas mig, 22. Så går vi så bagefter ind og laver det regnestykke, der hedder sinus i 30. divideret med sinus i 22. Og når jeg så går ind og udregner det på min lommeregner, så giver det 1,33. Hvilket vi også kan gå herned og sige, det er også brydningsindekset på 1,33. Så det er rigtig regnet ud. Og igen, så går vi tilbage til opgave 2, eller vi er gået frem til opgave 2, hedder det. Der har vi ændret det øverste materiale til glas, og vi har ændret det nederste materiale til 0. Som nævnt i opgave 1, er spejlingsvinklen altid den samme. Det er i hvert fald de opgaver, vi har her. Og det er sørme også tilfældet her. For eksempel når vi ser et spejlingsvinkel på 30 grader, eller undskyld, en indfaldsvinkel på 30 grader, som vi ser her, så vil den også have en spejlingsvinkel på 30 grader. Hvis vi lige prøver at ændre lidt, bare for at give lidt samme perspektiv som sidst. Vi har en indfaldsvinkel på 30 grader, eller på 60 grader, og vi har sørme også en udfaldsvinkel på 60. Samme udfaldsvinkel, som det var før. Når vi nu for eksempel går ud og siger, at vi skal udregne brydningsloven igen her, jamen så går vi for eksempel ud og siger, at indfaldsvinklen er 30 grader. Vinklen hernede under, den er, hvad er den? Den er 49. Den er 49, ja. Når man så går ud og udregner den, så gør man ligesom ovenover i opgave 1. Går ud og siger sinus 30 divideret med sinus 49. Og det giver altså et brydningsindeks på 0,66. Altså 0,66 med opgave 3. Her vil jeg godt starte med at gå ind og fortælle lidt om totalreflektion. Og totalreflektion, det går max op til brydningsloven. Mindst op til brydningsloven 0,67. Det vil altså sige, det kan vi se, hvis vi ser den røde streg her, at vinklen, brydningsloven, altså 42 grader, giver brydningsloven 0,67. Hvis vi for eksempel går ind og ser her, så kan du ikke få den mere op end 42 grader. Så går den her væk her, den streg her, brydningsvinklen, den går væk. Og så det vil altså sige, at totalrefleksionen går fra 41 til 90, eller fra 90 til 41. Min sidste opgave var at gå ind og forklare omkring lyslederkabel. Og et lyslederkabel er for eksempel, hvis du smider noget lys igennem en, hvad kalder man det, altså en lysleder, smider noget lys igennem en kanal, og spejler det, jamen så vil indfaldsvinklen og spejlingsloven altid være det samme. Indfaldsvinkel og udfaldsvinkel vil altid være den samme. Udover det vil du aldrig nogensinde miste energi, så det vil for eksempel fungere sådan her, med at der kommer et lys her, går samme vinkel ned, lys der, samme vinkel op, og samme vinkel ned, samme vinkel op, samme vinkel ned. Så vil de blive ved med, og det vil aldrig nogensinde miste energi. Det var alt for mig. Tak.